Kære kollega, så er vi nået til webshoppen. For at komme på webshoppens administrationsmodul, så står man inde på i SuperOffice, og så vælger man så webshop login nede i venstre hjørne. Trykker her. Så er jeg allerede åbnet den. Ja, okay. Der. Normalt, når den ikke er åben i forvejen, så den laver et pop-up på et nyt vindue. Her har vi så administrationsmoduler, hvor man kan håndtere ordre. Her er de nye ordre, der ligger klar til bestilling. Og man kan så også trykke her for at få en oversigt over alle ordre. Sådan der. Og så er der en lang række forskellige andre ting, som vi ikke umiddelbart bruger. Der er statistik, katalog. Et af de vigtige felter, det er prismatricer, det jeg kommer tilbage til. Og så kundehåndtering. Det er indfaldsvinklen til kunderne. Så kommer man så ind i kundehåndtering, kundeliste. Så kan man så gå ind og så søge på et firmanavn, for eksempel 1, 2, 3 firma.
det samme. Så hvis jeg skal jo tidligt flere firmaer, som skal gå ind og kontrollere, om det arbejder andet, så der har et arbejdsplads, så det er vigtigt, at priserne naturligvis er de samme. De falder meget sammen. Du kan se vores første tilretning, det var man faktisk ikke gøre, så sender man ikke til kunder, så kommer det med som en kopi. Men hvis man fjerner fodbindene, så har vi lavet en bare udsende tilbud til personaliseret så skal man lige huske at skrive sin mailadresse. Så den måde, det er ret opbygget på, så er det så i Cablecon, det er den stærke herovre. Hvis der er 25% på Cablecon, og selvom den kommer ind på et prisinterval på 1.000 til 10.000. Hvis nu at det ikke er en Cablecon, og det ikke er inden for det her range, så har vi vores BC23 matrice, som er den vigtigste, som så ligesom er grundfundamentet i vores matrice. Det var, hvad jeg vil sige om prismatricer i den her omgang.